alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Min navn er Anna, hvis du kan allerede følge mig, så jeg helt lyst til det. Like den video, og så klokken til, så du får en lokation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag, der skal vi lave en mesterskabsvideo igen, men det bliver altså en lidt speciel mesterskabsvideo. Og den her idé, den kommer fra Josefine, altså mit medlem, Jose, eller øhm, som hun også hedder, Sienna Pretty Will. Ja, og det skal nok blive mega spændende det her, og vi skal til et, et par champs i dag, og så skal vi ride, og jeg har ikke engang sagt, hvad vi skal, oh my god. Vi skal ride first person champ, så vi helt ind, og så er det lidt, lidt go pro -agtigt. Så nu skal vi have til champ, og det skal nok blive sjovt. Eller kun sjovt, hvis jeg vinder, men vi tager det stille og roligt. Og det første champ, det bliver holdt i silverglade, så det er perfekt. Okay, så nu kan vi simpelthen melde os til, så det tænker vi gør. Og, oh, nu, ja, nu skal vi så øhm, til at gøre os perfekt til champ. Så vi bliver vildhest, og så zoomer vi helt ind her. Nej, ikke der. Og der. Det her, det skal nok blive svært, tror jeg. Men øhm, vi prøver. Ej, jeg tror nok, det skal gå. Ej, jeg håber. Det ser lidt sjovt ud. Og det kommer til at se mega nul ud, når jeg håber. Vi prøver lige at stille os ind her. Hej, hej. Ej Vi stiller os lige her. Uh, nej, nej. Firemaster, Jeg kan ikke se noget, når du gør det der. Nå, men så står vi bare klar her og venter til, vi kan komme i gang. Wow, men er det ikke Danish overfælde mig? Der er ret, der er ret meget zoom ind her i dag. <laughs> Okay, der er rigtig mange, der overfaldt mig, og der er rigtig mange, der spørger, om jeg filmer venner. Og jeg svarer ikke, hvis jeg filmer. Hvis jeg faktisk filmer, så skriver jeg, nej alligevel, så I behøver ikke spørge mig. Så er vi simpelthen kommet i gruppe, og jeg tror, det bliver lidt svært at se, når vi kommer i gang. Men det skal nok blive interessant, det her. Og så håber jeg, at det kommer til at gå sådan rimelig godt. Jeg tænker lige, at vi bakker lidt væk, for jeg kan endte se her. Okay, så nu er vi simpelthen klar til at starte lige om lidt. Okay, så tre, så er vi klar, okay, det her, det bliver så svært, men vi gør vores bedst, okay, så rider vi med os. okay, vi har simpelthen en første indtil videre, whoopsie, Og åh, oh, vi laver fejl, det er svært at vurdere nu, for... ah, men det, det går da ret hurtigt, gør det ikke det, jeg føler, det går vold langsomt, det er måske bare mig, åh, oh, åh, oh, men nu... Kan jeg måske bedre se smut? det Okay, okay, okay. Det går forfærdeligt. Se, nu rider jeg sådan kæmpe om. Nej, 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 Okay, jeg kan godt mærke, det er godt, det lige øv. Nej, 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 nej. Jeg kan ikke finde ud af at styre det her. Oh my god. I må lige gå ned og skrive kommentaren. Nej, hvis... jeg kan slet ikke styre det her. I må lige gå ned i kommentarerne og skrive, hvis I har prøvet det her. First came til mesterskab. Altså, det er godt nok svært, det må jeg sige. Ups, nej, nej, nej. Altså, jeg kan ikke finde ud af at hoppe. Altså, det er virkelig svært. Jeg har en 13. pladsvinder. Jeg ved ikke, hvad der sker. Og jeg fejler hele tiden, og ej, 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 det er bare ikke godt. Men hvis I har idéer til en anden video jeg kunne lave en anden udfordring eller noget, så må I jo lige skrive det i kommentaren. Det kunne gøre mig mega glad. Okay, men det går lidt bedre. Nej, jeg kan virkelig ikke finde ud af... jeg, jeg skal Lige måle afstanden. Vi skal ret tæt på, inden jeg springer, tror jeg. Men øh, det er godt, vi, vi lige lærer det, øh, inden vi skal til næste mesterskab. Vi skal nok vinde på et tidspunkt i dag. Det, det tror jeg. Men jeg synes, det føles langsommere, når Åh, man... uh, jeg kan ikke se noget. Nej. Åh, oh, det var heldigt, det der. Jeg føler, det går langsommere, når man rider sådan her. Altså, jeg kan ikke rigtig indhente nogen. det er nok bare mig. Men jeg har fejlet ret meget. Altså, og jeg fejler bare ved... Okay, tæt på springet der. Spring sådan der. Godt, fejre, mig, Så fortsætter vi. Okay, nu er vi næsten med målstregen, og det går egentlig fint nok nu, men jeg kan ikke nå at indhente dem. Åh, oh, nederen. Men, ah, men er jeg er så dårlig til det her. Det er virkelig svært. Nå, men så har vi jo reddet første... Oh, det var ikke det, jeg skulle ind. Så har vi reddet første mesterskab, og næste mesterskab, det er nyhed Crest. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil tage dig hen nu, så er vi klar til at ride det om lidt tid. Så nu er vi simpelthen kommet til nyhed Crest, og så er der så altså bare tid til at ride det op, og vi kan... Uh, nej, nu forsvandt jeg igen. Og vi kan lige... Jamen, jeg synes, det er så svært det her. Vi kan lige prøve at øve os lidt. I det her, der er så svært. Altså, jeg giver op. Det, er, at det kommer til at gå så dårligt. Og det her løb i New Quest, i forvejen svært, så det skal jo nok blive mega interessant, det her. Okay, vi kan lige øve os med spring her. Vi skal helt tæt på sådan der. Yes, og så en gang til. Og helt tæt på. Yes, okay, vi, vi kan lidt bedre nu. Så, nu er jeg simpelthen meldt til, og så er det egentlig bare op til målstregen, og så er vi bare ved at gøre os mentalt klar til, at vi vinder det her. Så nu er vi simpelthen klar til at starte lige om, ja, yeah. nu 3, 2, 1, og vi skal virkelig vinde den her gang, det skal gå meget bedre, og vi starter ud med en førsteplads, så det er bare dejligt, og nu skal vi altså komme tæt på springen, inden vi springer, og oh, whoopty, yes, okay, det er en meget bedre start den her gang, end det var sidste gang. Okay, og jeg passer på, yes, indtil videre så kører det, okay, nu kommer vi til det svære, jeg synes det er lidt svært det her med at dreje, fordi jeg kan ikke rigtig følge med, oh my god, ja, yeah. okay, det går fint, det går fint, vi har stadig en anden plads, og det er Fedt okay, vi har en tredje plads nu, men det er så fint. Nej, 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 nej. Kom nu Firemaster! Løb, løb, løb. Det er virkelig svært det her. Og der springer... Okay, jeg skal sådan... jeg er nødt til at kigge lidt ned, at jeg kan se, hvor Firemaster er henne. Det er jo svært, når han forsvinder under mig, som han gør nu. Og det er svært at. Nej, jeg kan jo ikke se de der fluer, altså, eller myg eller hvad det er, okay. Fortsæt, okay. Det går forfærdeligt faktisk. Vi har en 9. Det er ikke godt. Det kørte lige fra sin start, og nu går det bare forfærdeligt. Okay, men vi kan lave den her smutvej. Ej, fire master. Tag dig sammen. Okay, vi har en 6. plads, så det er fint. Vi fortsætter, vi fortsætter. Det er så fint. Sådan der, yes. Okay, vi overhælder ikke Camilla og hende, der, der derovre. Kom så master, løb. Okay, yes, vi har en 6. nu. Det havde vi ikke også det før. Okay, rykker i hvert fald bare lige op. Og spring. Ej, jeg skulle være tættere på. Okay, fortsæt. Spring, sådan der. Yes, det er virkelig svært det her. Ej, det er så svært. Jeg kan slet ikke finde ud af at styre. Det er helt utroligt. Jeg rider ind i ting hele tiden. Ej, nej, nej. Så var der en bil der jo. Hvad laver den der også? Det er imponerende, at jeg har en 6. plads. I hvert fald så går det meget bedre, end det gjorde sidste gang. Men jeg falder heller ikke ligesom jeg nu. Jeg har lidt fanget den. Nej, okay. Uh, jeg er bare ikke god til det her. Fortsæt, Firemaster. Fortsæt. Jamen men altså, hvad sker der? Okay, og vi ender vist med en plads. Yes, perfekt. Så nu er vi simpelthen kommet til Fort Pinter Chamber, og vi er klar til at ride det her løb. Jeg tror, det bliver mega svært at ride det her løb, fordi det er et løb, jeg i forvejen synes er ekstremt svært. Jeg synes, det er en af de sværeste sammen i hedder Crest. Um, og så skulle gøre det i first person, det skal nok blive svært det her. Nå, men så er vi klar om 3, 2, 1, nu, og så er det bare med løb og det her, det bliver ekstremt svært, åh, oh, men jeg synes allerede, det er svært, okay, vi redder rundt her, og vi har en anden plads, det er en god start, jeg synes, den her hest løber så langt, men den er jo hurtig, sådan den en anden, spring over her, fortsæt, kom så, firemaster, ikke bremse, vi har ikke tid til det, og over her, ej, det er så svært, det her, jeg kan jo ikke engang se de der høballer, please, ikke blive ramt, firemaster, løb som vinden, og vi har simpelthen en 8. plads nu, okay, vi er på en 5., det går så langt som det her, ej, og vi fejler, og jeg kan ikke finde ud af det her. Men vi fortsætter og håber, at vi kan overhale nogle af de her girls eller drenge foran os. Okay, jeg prøver også sådan at tage mit kamera lidt ned, så jeg lidt bedre kan se, hvor Fire er. Fordi jeg føler, at når jeg løber ned og op og bakker, så kan jeg slet ikke præcis, hvor væk. Så kan jeg bare slet ikke se, hvor han er. Og det er virkelig svært at øh, vide, når jeg skal springe sig. Men vi prøver... Ah, men det går forfærdeligt. Men vi har en fjerdeplads, så det går vel fint nok. Det går meget bedre end alle de andre James, vi har været til. Åh oh, nej, jeg havde glemt de her høstakker. Kom nu, videre. Yes, okay, vi klarede det faktisk udmærket. Ej, men jeg falder så meget. Det var da utroligt. Okay, nu er vi altså rundet på en 6. plads. Det er mega noget. Jeg kan ikke engang vende mig om at kigge på dem. Okay, det kan jeg faktisk godt, men det er jeg ikke så smart, for så kan jeg ikke se, hvor jeg selv er henne. <laughs> og jeg falder rigtig meget. Jeg kan virkelig ikke se, hvor jeg skal springe. Jeg synes, det er virkelig svært. Og vi er så nede på en 7. plads. Det er bare nederen. Okay, lad os håbe, alle fejler, når de prøver at lave den der smutvej ind igennem stenen. Oh my god, jeg falder selv virkelig meget. Men lad os se, kom nu, fail, fail, alle sammen, fail alle sammen Jeg fejler nok selv, fordi nu skal jeg virkelig præcist sig og se at jeg ind. Okay, vi fik en syvende, yes. Så, nu er vi simpelthen kommet til dejlig, dejlig Jam. Øh, yes. Og vi er simpelthen klar til at skulle vinde forhåbentlig, det skal nok blive godt det her. Jeg tror ikke, der er så mange, fordi klokken den er nemlig 11 på en mandag. Så jeg tænker ikke sådan, at der er voldsomt mange her. Men man kan da håbe, at at det ikke er de helt øh, skarpe, vi har med i dag. Altså, åh det... oh, nej, folk er faktisk i høj level, det var det, jeg mente. Altså, skarpe med, at de er i level. Så, men nu prøver vi at gøre vores aller allerbedste, og jeg jeg kan se, at der er to grupper, så alligevel så er vi også mod nogen, der måske ikke er de helt øhm, top level. Men vi rider afsted med os, Firemaster. Og vi skal huske, at vi skal komme rimelig tæt på bum, sådan der. Okay, det går egentlig udmærket. Det kan jeg godt lide. Og vi har en syvende plads. Hvad? Jeg har jo ikke lavet nogen fejl indtil videre. Hvad skal der ske? Hvad er det for noget? Okay, vi redder ned her. Bum! Yes! Okay, vi har stadigvæk en syvende. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Jeg kan ikke have det. Okay, hvor går det faktisk ikke? Jeg synes, det går godt, men alligevel har vi kun en syvende. Det er lidt nederen. Altså, jeg siger, at vi har ikke fejlet indtil videre, men nu er vi så også kommet op på en sjette. Men vi fortsætter bare i håb om, at vi forhåbentlig lige om lidt kan komme op og få en førsteplads. Okay, ja. det her er lidt svært, de her sving, for jeg kan ikke rigtig se, hvor min hest er. Men øh, vi fortsætter, vi fortsætter. Vi har stadig en 6, og vi indhenter snart de her girls, tror jeg. Okay, jeg tror faktisk, de indhenter mig, men øh, det er lige meget. Vi skal bare beholde i hvert fald vores chiette plads. Vi skal ikke ryge længere ned, end vi allerede er. Og indtil videre, så har vi heller ikke rigtig failet nu. Jeg tror bare at jeg ikke, jeg kan komme på de der smutveje, fordi jeg ikke kan se en dyt. Ej, hey, hey, vi har en femte, vi har en femte, vi har en femte. Det er mega godt det her. Vi fortsætter, vi fortsætter. Kom så Fire master. Altså det er virkelig svært at styre, jeg synes ikke også bare det er svært at kigge på, for jeg føler, jeg får ondt i øjnene af det her føler jeg Okay, åh oh, prøv at se hvor godt det går, altså jeg synes virkelig det går godt Åh oh, hold lige hun failed, betyder det at vi kan få en fjerde, betyder det at vi kan få en fjerde Åh det, be oh, det betyder at vi får en tredje, men vi tager ikke den der smutvej fordi jeg, nej, nej Kom nu Fire Master, jeg kan ikke engang se når de fejler. okay vi er nede på en femte igen, en sjette igen, det er nederen det der Vi var lige kommet op på en tredje plads og så skal det her bare skrive for os jeg håber altså alle lige, at vi får en tredje plads igen. Hvis der er så lige to, der lige, tre, der lige kan fæle, lige få den der tredje plads. Gerne en højere plads, men altså. Vi tager, hvad vi kan få oh, over. Yes. Okay, så vi har faktisk kun fejlet en gang, og vi har været op og røgnet tredje plads. Det må jeg sige, det er helt klart det bedste champ, vi har haft indtil videre. Og nu kommer vi i mål, og vi fik der en lækker, lækker plads, Så det er egentlig rimelig godt. Så nu er vi simpelthen kommet til for at få et pinter endnu en gang. Og vi kommer selvfølgelig i gruppe 1, og vi er bare mega klar til, at det forhåbentlig kommer til at gå bedre, end det gjorde sidste gang, vi redde det her for et løbet. Jeg kan ikke engang huske, hvor plads vi fik, men jeg mener, det var der, hvor jeg lå på en 6. syvende plads. Jeg tror måske, at jeg endte min en 7. plads. Nå, men så er vi simpelthen klar til at begynde om 3, 2, 1, og James er så klar med kanonen og skyder os i gang. Og så er det så altså bare med at løbe, og vi starter ud med en 10. plads, så det er rigtig, rigtig nederen. Men vi øh, ligger også på en 3. plads, så det er lækkert, og nu skal vi altså fokusere ej, vi rører ned igen på en femte. Okay, kom så firemaster jeg kan virkelig se, hvor han er henne, når, når det er sådan her. Hop, okay, vi springer sig, lad os håbe, at vi ikke bliver ramt af sådan en halmballe, og det gjorde vi selvfølgelig. Jeg kan ikke se en dyt, venner, altså, det er ikke færdigt det her. Nå, men vi fortsætter bare i håb om, at vi kan indhente. Der var en, der fejlede, Jeg fejlede selvfølgelig også selv. Kom nu, Firemaster. Kæmp for det, hvis du gerne vil vinde det her. Vi har en elfte. Det er overhovedet ikke godt. <laughs> Altså, jeg kan virkelig ikke se noget som helst. Altså, jeg skal jo kigge sådan her, for jeg kan se, hvor min hest bare er henne. Det er virkelig, virkelig svært, det her. Og nu kommer vi til et svært sted med handballerne, og jeg kan jo ikke se, når handballerne kommer. Men vi klarede egentlig meget fint sådan der. Men I kan jo lige gå ned i kommentaren og skrive, om I har prøvet det her first person til James for, Og om I måske fik en top 3-plads, så må jeg jo lige skrive det i kommentaren. Okay, men vi er i hvert fald kommet op på en 8. plads, så det, det er lækkert. Og vi fortsætter bare i håb om, at nej, så redder jeg ind i en lykkelig Selvfølgelig gjorde jeg det. Og nu fejler jeg igen. Det er herligt, det her. Nå, men vi fortsætter bare. Og nu er målet bare, at vi holder os i en top, top 10. Og vi kommer simpelthen op på en 8. Så det er lækkert. Og lad os se, om vi kan overhælde hende her. Chris, er det Chris, der er foran os? Det er ikke godt hvad det er det. Og nu er vi ved at være i mål. Yes, sådan der. Og vi fik simpelthen en 8. så det er jo lækkert. Så nu er vi simpelthen nået til dagens aller, aller løb, og det er nemlig her i Morland. Og jeg har faktisk slet ikke troet, der ville komme så meget, fordi klokken den er 9, og det er tirsdag, men der er vold mange mennesker her. Men nu skal vi ud i grupper, og jeg håber, at jeg kommer mod nogen, der måske er ret meget under mit level. Okay, der er nogen 21, og 20, men der er alligevel ret mange 19'ere, så jeg er jo alligevel hurtigere end dem, så det er en god start. Nå, men så er vi simpelthen klar 3, 2, 1, og så er det bare med at komme afsted. Og øhm, så prøver vi så, om vi kan vinde den her gang. Vi har en anden plads indtil videre, så det er en god start over. yes, okay, vi klarer os igennem første spring, så det er lækkert. Og vi har simpelthen en første, så vi skal jo bare holde den her plads. Og nu kan jeg jo ikke se, hvor min hest er. Okay, vi fortsætter i håb om... Og vi er på en fjerde, men jeg kan jo... Okay, og sådan der, så fortsætter vi bare. Jeg kan ikke finde noget at styre det her. Okay, jeg ser, man kan op på en tredje, og vi fortsætter bare, og indtil videre har vi stadigvæk ikke failet, men jeg tror ikke, at jeg rider de rigtige genveje i forhold til, hvad jeg burde. Men jeg synes, der det slinger rimelig meget, når jeg rider sådan her. Okay, nu kommer vi til et sted, hvor jeg tror, at chancen for at failer, den er rimelig stor. Øh, vi skal nemlig ned ad den her bakke, og det skal jo nok blive interesting. Jeg kan ikke engang huske, hvad man gør. Okay, wow, det gik faktisk mega godt, og vi har simpelthen en anden plads, det jo aldrig gået så godt før til det her Chame med GoPro, men vi fortsætter her, oh my god. Okay, jeg tror det her det bliver svært, for jeg synes, det er rim Okay, det går egentlig rimelig godt, det går godt ved dem, det går fantastisk. Sådan der, vi fortsætter, vi fortsætter, jeg tager så lige en omvej her, kan jeg godt mærke, fordi jeg skal så ikke ud det der med det her kame, okay. men øhm. Vi har stadig en anden plads, så det ligger lækkert. Okay, rundt her, bum bum. Vi tager så lige nogle lidt længere omveje, fordi jeg skal altså ikke risikere noget som helst Og over her. Oh my god, venner, jeg tror, vi får en anden plads. Hvor er det sindssygt? Hvor er det sindssygt? Vi fik en anden plads. Hvor er det sindssygt? Nå, men det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, at I synes, at det var mega grineren, at jeg prøvede noget andet til champs. Og hvis I har idéer til, hvordan jeg ellers kan lave champ videoer så må I lige gå ned og skrive det i kommentaren. Men ja, jeg vil egentlig bare sige tusind tak, for I I så med. Husk at like, subscribe, og så klokken til, så I får en notifikation hver gang, jeg lægger en ny video op. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej.